Jeg vil godt lave noget, der er både sjovt i skolen og noget, der er sjovt, når man har fri. Så jeg laver nogle forskellige spil. Men det, der er forskellen med det, jeg laver, og mange andre ting, det er, at i stedet for at sidde nede på iPad'en her og trykke med sine fingre, så skal man simpelthen ud og trykke på sådan nogle knapper, der kommer ud. Bang, så trykker man på den, og så sker der noget inde på iPad'en. Så jeg vil gerne have, at vi kommer ud og bevæger os, når vi spiller iPad. Se her, der ligger hopspots herinde. Og der er 3 spil, der er ved at blive lavet. Men det første spil, det hedder Mix and Match. Og det handler om at få et par. Og det er det, vi skal arbejde med i dag. Så jeg håber, I vil hjælpe mig med at gøre det rigtig sjovt, så man kan have sådan noget heroppe i skolen. Tanken er, at jeg vil have børnene væk fra iPad'en og væk fra skærmen, og så ud og bevæge sig i det fysiske rum og bruge de kvaliteter, der er fra elektronik eller fra teknologiens verden, og koble det med kvaliteter fra den fysiske verden, så vi får det bedste smeltet sammen i det her produkt. Tæt på, men så alligevel ikke. En kalkun? Hvordan kan du vide det? Jamen, HubSpots er lavet med det ønske, at der kan komme noget bevægelse og leg ind i undervisningen. At børnene kan blive mødt på forskellige niveauer. Og at de selv kan være forfattere og medskabere af det digitale indhold, som de bruger. Det gør de blandt andet her i det første spil, hvor de skal mixe og matche lyde. Så der skal de selv ud og optage lyde og komme på, hvad for nogle lyde der er, man kan matche. Så på den måde så kommer de ud og optager lyde selv. Og selv skaber deres læringsindhold og giver det måske videre til nogle andre elever og udfordrer hinanden og gør det til en leg og lære. Det, som jeg egentlig godt kan lide ved det, det er, at børnene selv bliver drivkraften og selv skal finde på, at det ikke er noget, der bliver serveret, som det tit er på hvad det hedder, computerspil. At det ligesom bliver serveret for dem. De skal ikke yde noget selv, de skal ikke være kreative selv. Men i forhold til HubSpot, der skal de pludselig selv til at finde på nogle idéer og tænke sig om. De skal finde ud af, hvad kan være en god lyd, hvad kan være et godt spil, hvordan kan jeg servere det for andre. Lige nu der har vi nogle udfordringer med at prøve at finde aktiviteter, hvor vi kan få integreret selve læringssituationerne med nogle aktiviteter, hvor eleverne får rørt sig. Det vil vi rigtig gerne, men det bliver sådan lidt en kobling af vand og olie, som vi skal. Vi har et mål med noget læring, og så derefter skal vi også huske, at vi skal have noget bevægelse ind i det. Med den nye folkeskolereform, der har et produkt som det her store potentialer i forhold til at kunne motivere børnene på en ny måde. Det virker meget motiverende for dem, når de får integreret noget IT i noget, sammen med noget bevægelse.